Jeg keder mig. Jeg hørte, der er en dame dernede, der blev myrdet nede i skoven. Og nu kommer der sådan en lyd fra. Det er så sødt. Jeg keder mig, mand. Det er helt vildt. Jeg har hørt... Skal vi gå ned i skoven, fordi jeg har hørt, der er en gang. Okay, det gik ikke helt. Jeg har ørevoks, det er godt det. Det er fucking træls, det er. Det sviger helt vildt op i øret, det gør. Det er helt vildt. Det er godt med det. Det lugter også helt vildt forfærdeligt. Det er helt forfærdeligt, det er altså. Nej, jeg kigger tilbage. Nej! Vi filmer bare videre. Nej. Men vi må jo godt kigge tilbage for helvede. Nej, ja. Lad os bare blive ved med at snakke, så vi kan bare sidde og snakke. Hvad har du så lavet i dag, Daniel? Okay, røv. Nej, seriøst, jeg mener det fandme. Hvor... Rebecca, hun er fuldstændig færdig. Rebecca? Hvad? Nej. Rebecca? Hvad? Bare sådan lidt. Det er fucking irriterende, det her. Er der hvornår bliver det færdigt? Nu bliver jeg også sådan. Hvorfor gør du det? Det er lang tid, mand. Men det er også i orden nu. Det er fint nok. Så er der jo nogen, hvad skal vi jo? Ja, det er jo i orden. Hvad skal vi snakke om nu? Så er det til fint, hvornår bliver det færdigt? Ja, det bliver så ordentligt. Hvor lang tid skal vi
Papworm og kvæler, det er det vi har. Der er ikke kvælerslanger i Danmark, Tanja. Jo, der er! Jo, der er. Der er en sno. Ja, Nå, jeg har set for jamen altså, jeg kan da se kvælerslange, fordi de ligner hinanden, sno og kvæler. Nej, Tanja. Ja, for mig gør de! Du er så dum. Du ligner også en klapslange. De er jo også slanke og Du ligner brilleslange, Oliver. Det er nogen af dem, der kører med. Ja. Baby.